Yo, what's up? Anna her. Jeg har en masse spændende ting, jeg rigtig gerne vil dele med dig, så jeg synes egentlig bare, du skal slå parabolerne ud, og så er vi klar. Den 19. og 20. august deltog DBSU i samarbejde med Blind Coffee i en livsstilsmesse i Frederiksborg Slotshave. Blind Coffee har sponsoreret en stand til DBSU, hvilket vi er meget glade for. Jeg nåede lige at fange Gökhan, ejer og stifter af Blind Coffee, inden det hele gik løs. Jamen, i dag der er Blind Coffee og DBSU og madsynet iværksætter med handicap på event i Frederiksborg Slotshave. Jeg håber, vi får en rigtig hyggelig og god dag sammen. Så skal vi prøve at promovere lidt hver især og give et indblik i, hvordan det er at være og fortælle lidt om det, gør folk mere oplyst. Hvad har du at vise i din stand, Gökhan? Jeg har taget lidt for meget med. Har du taget lidt for meget med? Jeg har kaffe med. Der har vi varianterne Førhunden og Goldborn. Og så har jeg Blind Tea med. Der har vi noget grønt te, noget frugtte og noget Earl Grey. Og så har jeg noget udstyr, nogle kaffekværner og espressoglas og nogle mælkeslimer og så videre. Jeg var en af medarrangørerne på det her lille livsstilsmesseprojekt, og det var virkelig en god og lærerig proces og oplevelse, og virkelig 2 gode dage. Nogle af de aktiviteter, vi blandt andet kunne tilbyde de besøgende i vores stand, det var simuleringsbriller, som man kunne prøve at se, som folk eksempelvis gør med RP, eller folk, der er blevet ramt af en blodprop. Der var også nogle andre former for øjensygdomme. Noget andet, vi også havde, det kan Enoch lige fortælle lidt om. Han var nemlig en af de andre medarrangører. Det var Enoch, Anna her og Hiba. Hej, Mikkel Enoch her. Vi er på CBH Event. Jeg er sammen med Aya. Aya, kan snakke til kameraet? Hej kamera. Perfekt. Og vi står lige foran det flødebollemaskine her. Og Aya, det skal du vise, hvad der sker, når man rammer næsen på den flødebollemaskine her. Kan du prøve at trykke på den, Aya? Ja, tryk på den. Nej, der! Hvor så flødebold flyvende, men så griber her. Og så er det ligesom udfordringen her. Undrer du dig også bare en lille smule over, hvem Aya er, så kan jeg fortælle dig, at Aya er Hibas 3-årige datter. Hun var med på den her livsstilsmesse noget af tiden, og hun gjorde i hvert fald rigtig gode reklamer i at spise vores flødeboller, så hun kunne ligesom fortælle, at de var rigtig gode. Hun var super sød, og ja, det var altså et kæmpe hit med en flødebollemaskine. Og så tænker du, hvad sker der nu? Det, der sker nu, det er, at jeg bare lige vil sige, at der altså snart er mini-efterårsferie. Og der er godt gang i den. Du skal simpelthen bare skynde dig at få dine forældre til at melde dig til, eller melde dit barn til, hvis du er forældre og sidder og chiller med lidt podcast her. Det er det mega fedeste, helt vildt ungdomsarrangement. Vi er alle sammen unge, men det er helt unge. Jeg er 21. Jeg vil ønske at være mellem 10 og 17 år. Så er det sagt. Arrangørgruppe, I inviterer mig bare. Det er helt i orden. Dem, der arrangerer det i år, det er Anders, Rosa og Kenneth. Og temaet i år, det er altså quiz og spil. Så jeg siger det bare. Få lige styr på de der gamer skills, eller dine perfektioner, og så lige vis, hvem der kan det der. Og er du ikke den helt store gamer, så er det også helt okay, for mini-efterårsferien bliver afholdt på Synscenter Refnes på Stavsgård, og det er jo et sted, som mange i hvert fald kender til, og har rigtig mange minder. Så jeg synes helt sikkert, at du skal melde dig til. Mini-efterårsferien, det er fra den 14. til 17. oktober. Der står meget mere inde på vores hjemmeside, dbsu.dk, hvor du går ind under aktiviteter, arrangementer, og så skulle den meget gerne stå der.
Ellers så kan du altid sende en mail, hvis du er i tvivl, til kontor@dbsu.dk. Mit ord er i hvert fald sagt, og jeg håber, at budskabet er ude. Jeg synes, du skal tage på mini-eftersferie. Eller melde dit barn til. Der har også lige været et super interessant arrangement i Region Vest. Det var nemlig kør-bil-arrangement på køreteknisk anlæg i Kolding. Vi var så heldige, at TV2 Syd faktisk kom ud og lavede et rigtig fint indslag. Og det indslag, det kan du finde inde på vores Facebook, og lidt af det også på vores Instagram. Men i hvert fald på Facebook har vi delt en artikel, hvor der også er en video, du kan høre. Vi hedder Dansk Blindesamfunds Ungdom, DBSU, på Facebook, og jeg synes helt sikkert, det er en artikel værd at læse. Det er ret komisk læsning. Og videoen giver et ret godt indblik i, hvor, hvor angstprovokerende det måske kan være for en synshandicappet at sætte sig ind bag rattet i en bil. Men jeg ved, at de havde det rigtig sjovt, og jeg håber, at det arrangement bliver genoptaget på et tidspunkt, for jeg gad altså godt at prøve at køre bil. Spørgsmålet er bare, om jeg er høj nok til at se over rattet, men det må jeg jo finde ud af. Så kære DBSU-folk, I har hørt budskabet, det må godt blive en ting igen, så jeg lige kan få det på plads og give en opdatering på det. Men det var i hvert fald en kæmpe succes for deltagerne. Altså, jeg håber lidt, at du tænker på vand lige nu. Ellers så kan jeg få dig til det på et splitsekund, fordi vi afholder jo stadigvæk vores fantastiske LaLandia-arrangement sammen med LFBS. Det er fra den 23. til 26. november 2023. Invitationen er ikke ude endnu, men jeg kan godt fortælle dig, når det sker, til dig, der ikke har været med før, pladserne bliver ribbet væk. Så det er med at være på tasterne og holde sig opdateret i diverse grupper på Facebook og vores officielle Facebook-side Dansk Blindesamfunds Ungdom, DBSU. Jeg glæder mig til at se så mange af jer som overhovedet muligt. Det bliver mega fedt. Det lover jeg jer. Region Vest afholder et H.C. Andersen Museet og fællesspisningsarrangement den 7. oktober. Tilmeldingsfristen er den 1. oktober, og du kan altså vælge enten at deltage i hele arrangementet, som koster 150 kroner, eller så kan du vælge at deltage i fællesspisningen, hvilket så kun koster 75 kroner. Der er plads til 8 deltagere på H.C. Andersen Museet, så tilmeldingen er altså efter første mølle-princippet. Det hele foregår i Odense, det vil sige museumstur i H.C. Andersens hus, og derefter en fællesspisning i en restaurant i Odense. Du kan stadig nå at tilmelde dig ølsmagning i Region Øst, som finder sted den 30. september fra 16:30 til 19. Tilmeldingsfristen er den 25. september. Kan I mærke det? Vi nærmer os altså julen. Og det gør vi også her i DBSU. Vi har holdt vinterhi i 2 år, og nu er det nok. Vi holder altså juleafslutning i år. Endelig. Og det er i weekenden fra den 3. til 5. november. Hvorhenne? Jo, det er som sædvanligt på Skovgården i Middelfart. Men. I år bliver lidt anderledes. Fordi vi vil nemlig gerne invitere børn og unge op til 15 år sammen med 3 pårørende til julemiddagen den 4. november. Prisen for dette, altså for et barn med deres familie, er 100 kroner med snacks og juleaktiviteter, mad og drikke inkluderet. Er dit barn 15 plus, og er du bare generelt 15 plus, så kan du altså sagtens deltage
i hele weekenden. Og prisen for dig, der er 15 plus, er 200 kroner for hele weekenden. Vi glæder os helt vildt meget til at fejre julen sammen med dig. Det var, hvad der var af invitationer. Jeg håber, der var noget, du kunne bruge. Om ikke andet, så kan du finde invitationerne i deres fulde længde inde på vores hjemmeside, dbsu.dk, hvor du går ind under aktiviteter, og så er arrangementerne der også. Du kan også gå ind via fælleskalenderen. Derudover så bliver de også lagt op som links på vores Facebook-side, Dansk Blindesamfunds Ungdom, DBSU, og også sendt ud på mail, hvis du er tilmeldt hos Mailservice. Har du noget, du synes, der skal med i næste gangs news, så skal du endelig ikke holde dig tilbage og sende det til medie@dbsu.dk, altså medie@dbsu.dk. Husk også at følge os på Instagram, dbsu.dk. Det var alt, jeg havde til jer for denne gang. Jeg håber, vi lyttes ved næste gang. Hej hej!